Hej, jeg hedder Tue, og jeg skal spille Scrooge i Et juleeventyr. Jeg synes virkelig, noget af det bedste ved at være med juleforestillingen, det er, at vi får lov til at prøve at arbejde i sådan en lidt mindre gruppe end efterårsforestillingen. Også fordi, at så får man lidt mere enetid med de enkelte, man er sammen med. Og så er jul også bare virkelig fedt. Ja. Jamen, altså noget af det fede ved at skulle spille Scrooge og sådan arbejde lidt med den karakter, det er, at for det første så er han meget anderledes fra mig, håber jeg. Fordi at han jo er meget, meget indelukket, han er meget negativ over for alt og alle, og han er meget ensom, fordi han er blevet gjort ondt tidligere i livet, så han har lukket sig selv inde og ender derfor også med at skubbe andre væk. Så det er virkelig fedt at prøve at spille noget, der er sådan meget anderledes for det, man selv er. Og så er det selvfølgelig fedt, så meget som han når at ændre sig. Hele hans verden bliver vendt på hovedet. Og til sidst så ender han jo faktisk, spoiler alert, med at være et relativt godt menneske. Jeg synes, det er en virkelig fed udfordring at få lov til at spille Scrooge. Fordi at det er en relativt bærende rolle. Altså, det er sjovt at prøve at få lov til at lave noget, der er så meget mere karakter i på en måde. Fordi at jeg skal være på scenen hele stykket. Så derfor skal jeg virkelig ind i karakteren. Og det har jeg ikke selv prøvet så meget her på Hjemsen Teateret. En rolle, der virkelig er tung på dramaet. Yeah, jeg elsker virkelig også bare det fællesskab, vi har her på Hjemsen Teateret. Og det er virkelig skønt, at man kan få lov til at spille sammen med sådan nogle dejlige mennesker. Budskabet i historien, det er, at man skal turde lukke andre ind. Og man skal, hvis ikke man gør det i forvejen, så skal man lære det. Og man skal lukke andre ind, for at man kan være lykkelig. Og det er også noget af det mest julede ved forestillingen, det her med næste kærlighed. I skal helt klart komme ind og se juleeventyr, fordi at det er en af de mest klassiske julehistorier i hele verden. Men det er også bare en virkelig fed historie, og jeg synes selv, at på den her kort tid, vi har arbejdet med det, så videre, at så har vi fået lavet noget virkelig fedt.